alt det hvide der. Det er også det, der kaldes kridt eller kalsen karbonat. Ja, så alt det her kridt eller hvide, det kom ned under jorden, under tryk og et eller andet. I varme, det hedder, hvis det bliver spaltet rigtigt, så giver det anledning til vulkanudbrud. Altså, hvis det bliver spaltet eller et eller andet, så danner der kuldioxid. Det er ligesom, hvad det hedder i sodavand. Vi kender da kuldioxid i sodavand. Ligesom sodavand, det består også af kuldioxid. Men her dannes kridten jo bare bliver til kuldioxid, og så bliver det til vulkanudbrud. Hvis det bliver spaltet rigtigt, altså molekyler. Det er noget med molekyler, det der. Hvis kridtene bliver spaltet rigtigt, så danser det kuldioxid. Og det giver til vulkanudbrud på lang sigt. Det er under jorden, under flere kilometer under trykket land. Alt det hvide der, det er også det, der kaldes kridt og kalkkarbonat. Altså kridt. Altså kalciumkarbonat. Kalciumkarbonat. På kridten, så er der flint her. Flint. Så har vi sand herovre. Sand og lidt her. Altså flint har vi masser af i den danske undergrund. Rigeligt med flint. Flint. Altså, husk lige at gå ind på morgens handicapplan og synskopper, må du lige have skvart, hvis du kunne lide videoen her. Sådan noget. Synskopper, husk lige at trykke på klokken. Hvis du ikke følger os, så giv tommel op, eller de der tommel ned, eller... Så husk lige at stem, og se de næste fede video.